Han er tilbage, og han er cool. Lige nu får Citroën C4 fra 189.990, Saab Picasso fra 212.490 og Citroën Berlingo fra 162.990. Velkommen hos Citroën. Meget mere mand. Hugo Boss deostik eller spray frit valg kun 85 kroner torsdag til søndag i Rema 1000. Det er meget mere discount. Tale med din personlige bankrådgiver hos Nordea. Gør det muligt. Filmnyheder på cdon.com. Satura, fantastisk familieeventyr med både dansk og engelsk tale. Og Final Fantasy VII, et af verdens mest populære spil, nu som animeret mesterværk. cdon.com. Hugo Energize, the new fragrance. Hugo, your fragrance, your rules. Berlinske. Mindre størrelse, mere format. Så, nu sker det! Oh. To velskabte grønne tuborg. Tillykke. De er helt fresh. Der kommer så med en til. Skål. Du er syg. Du er rigtig, rigtig syg, Frederik. Det er nummer! Jeg fik! Unødige tilsætningsstoffer og parfume kan medvirke til, at børn og voksne får allergi. Det vil Neutral ikke være med til. Derfor er der ingen af delene i Neutrals produkter. Det er Neutrals holdning til følsom hud. CDON.com. Din bedste underholdning på nettet. Nu har vi også hjemmeelektronik. CDON.com. Der er altid en grund til at gå i Fona. For eksempel Acer bærbar PC med DVD-brænder. Kun 4.499. Jeg er ikke engang rigtig klar over, at hun skulle ned i lingerieafdeling igen. Men væk, det var hun i hvert fald. Og der havde jeg lidt sådan lidt, hallo, Annelise, hvor er du? Så går jeg så ned til prøverummet, kigger ind. Det var så ikke Annelise, der var derinde, så. Ja, bum bum du. Ja, man kan blive helt væk i Bilkas mange helt fantastiske fødselsdagstilbud. Få for eksempel 5 pakker gøl pølser for kun 89 kroner. Spar op til 75,75. Husk, Bilka også fejrer fødselsdag på søndag fra 10 til 17. Hvem kan? Bilka! Gør den danske sportselite. De er nu samlet i Robinson. Det er ekstremt sport. Det er ekstremt hårdt. Starter mandag kl. 20 på TV3. Hun har vundet alt, der er værd at vinde. Nu er hun vært på TV3+. Hver fredag præsenterer Rikke Hørlykke den danske liga for både herrer og damer. Håndboldfredag. I morgen direkte på TV3+.